Vi er på det her sted, hvor vi har vores strategi på plads. Og for at komme videre, så skal vi lige minde hinanden om Newtons love, og især to af dem. Vi har kraft der lige med masse gange acceleration. Og det vil jeg gerne bruge, den der lov vil jeg gerne bruge på mine atomer. Mine gasatomer. Så hvis ellers jeg kan få lov at skrive noget, det kan jeg så. Så jeg er interesseret i kraften på sådan en gasatom. Og den er jo så lige med masse gange acceleration, men accelerationen, det er jo ændring af hastighed per tid, ikke? Så det er lige med massen, og så er det lige med hastighedsændringen for det der atom per tid, og vi betragter jo det her tidsrum delta t, så det er også derfor, jeg laver sådan en krøllet lige med, fordi det er jo selvfølgelig ikke den, altså jo større tidsrum der er, desto større fejl laver vi her, men når vi, i grænsen, der vil det her være fuldstændig rigtigt, så der er ingen problemer der. Vi tager jo grænseværdien på et tidspunkt. Ikke? Nå, så det er den ene, Newtons anden lov, kraftig med masse gange hastighedsændringen per tid. Og Newtons tredje lov siger, at aktion er lige med reaktion. Hvorfor er det interessant? Undskyld. Jo, det er det, fordi hvis jeg har sådan en atom, der står inde i en væg, der, bum, og så bliver den påvirket af en kraft fra væggen, sådan at den skifter hastighed, jamen det betyder jo også, at væggen bliver påvirket, så man kan sige, der er en eller anden form for kraft på partiklen, så det er kraft på atomet, men væggen bliver jo påvirket af en lige stor, men modsat rettet kraft fra atomet, så vi kan kalde, hvad kan vi kalde den? Vi kan kalde den F-væg, og så kan vi lave det her fra lige netop det der atom. Så det er for et enkelt, så det er per atom. Så det kan vi skrive sådan her. Så vi er jo interesseret i F-væg per atom. Og det er lige med, og så kan man sige minus, eller man kan lade være med at sige minus. Skal vi bare sige minus, det er jo lige meget F på det her atom fra væggen, ikke? Godt nok. Så lad os kigge på et gasatom, der støder ind i denne her væg. Så nu tegner jeg lige igen sådan en gasatom her. Og så skal vi huske vores antagelser. Den kom ind med hvilken hastighed, gasatomet? Ja, den kom jo ind med hastigheden u. Og så støder den ind i væggen. Den mister ikke noget hastighed, fordi de her stød, vi forestiller os, det elastiske stød. Og væggen er jo så tung, så der, altså, den skal sgu nok, det skal nok være nogenlunde elastisk, det her. Så det her, det er før stødet med væggen, og efter stødet med væggen, så ryger den anden vej, og den kan jo stadigvæk kun have den hastighed her, så den har minus u, så det er efter. Så hvilken ændring har atomet i hastighed? Jamen, det må være minus 2u. Det kan vist ikke være anderledes. Så hvad siger Newtons anden lov? Den siger, at kraften på atomet, det er cirka lige med... fedt. Ja, det er også svært. Det er virkelig svært. Nej, undskyld, jeg banner så meget. Nu skal jeg nok opføre mig ordentligt. Det er cirka lige med massen af atomet gange delta u divideret med delta t. Det vil sige minus 2 gange m gange u divideret med delta t. Det er cirka sådan der. Okay, fint nok. Jamen, så skal vi have den her kraft på væggen i tidsrummet delta t. Så det, og nu skal jeg så gøre et eller andet underligt. Nu skal jeg trække op så hurtigt, så insisterende. Okay, jeg er nødt til at stoppe videoen og så gøre det, fordi I kan se, hvor blank det er. Det er helt vildt. Jeg stopper igen.